Ikke overskygge de kreative, detaljerige og mangefarvede produkter er grafikken nedtonet. Det gør designet langt mere slagkraftigt. Hver eneste virksomhedsprodukt er unikt. Det samme er vinderen i denne kategori. En god idé kommer jo langt væk, og vinderen er det nye sort. De ansvarlige for produktionen er fra den nye sort Aftervægter Torben Elgaard, Aftervægter Niklas Skovgaard, grafisk designer Patrick Liss og fra Cecilia Bernhardt, Cecilia de la Prada. Og her bliver det jurymedlem Kirsten Poulsen, der overrækker prisen på vegne af kategorisponsoren, som jo altså er Restaurant Papegøjehave. Hvem fik for? Frem i lyset, de her. Ja, tak. Værsgo, han. Ja, jeg fortsætter. Vi glemte nogen før. Tak til Monika, Martin, Karina og Kasper. Og tak fordi, at der findes nogle modige kunder, der sådan, står til stykke med det, vi har præsenteret en gang imellem. Det er vigtigt. Tak.